Hej. Hvad kunne man finde på at give campisten, der har alt? Jamen, jeg kan i hvert fald foreslå, at hvis man ikke har det til sin grill, jamen, så har vi vores Isabella-forklæde her, som får sin fin pakke, som her. Og nu kan jeg lige prøve at tage en frem her. Den er simpelthen sådan her. En strop til at tage rundt om nakken, som er justerbar på her. To stropper til, man lige kan binde her om bagpå, eller trække foran. Og binde sådan her. Så et fint Isabella forklæde, hvor man lige har en lomme her, som man kan bruge. Og ellers med et fint lille Isabella logo hernede på det ene hjørne. Så manden, der har alt, jamen, han skal da have et Isabella forklæde.